Den artist, vi nu skal møde, virker umiddelbart som et friskt stjerneskud på den musikalske himmel. Og det er han sådan set også. Men faktum er, at Shaka Loveless de sidste 10 år har haft gang i alle mulige musikalske projekter. Og hvad det handler om, det skal vi høre ham ad nu. Som tomgang, jeg rykker ikke. Parkeringspladsen, den er stadig tom. Så jeg henter en omgang, tømmer flasken. For her på pladsen vil jeg falde om. Shaka, vil du ikke prøve lige at fortælle, hvad er det, du kommer af baggrund og har haft gang i de sidste mange år? Ja, fordi det er jo faktisk ret mange år. Altså, jeg har været med i et band, som hedder Gypsies. Hvor vi nåede at lave 2 plader. Det var sådan noget hip-hop inspireret, men helt klart også, det trak også nogle tråde til reggae, og så var der en del rock i det. Og så har jeg været rundt og turnere for Jokeren og Medina og Outlandish, og så spiller jeg også med William Blakes. Jeg raser mod himmelen, råber af vrimmelen, kæmper mod dæmoner, jeg vil have min ven igen, jeg vil have mig selv igen, alene er jeg ingenting, gå ikke blidt i døden, sammen kan vi. Og nu er du så ude med Tomgang i dit eget navn. Fantastisk nummer at smide jo, men hvordan er nummeret blevet til? Det er blevet til i et samarbejde mellem mig og Fresh Eye og Farfar, som er de 2 producer på den plade, som vi er i gang med at lave nu. Og sådan på det mere personlige plan, så handlede det om, at jeg stod i en situation med en af mine venner, som ligesom var gået i hårde knude. Det er en, som jeg holdt rigtig meget af, og det var som om, at han var på vej væk. Et ikke så godt sted hen, og jeg var egentlig bare helt vildt frustreret over det, og det kom teksten sådan lidt ud af. Er det et nummer, som sådan er sigende for den plade, der så kommer? Det synes jeg helt klart, at den er. Men det der er, kan man sige, det er, at det bliver ikke en ren reggae-plade, den her. Altså, der kommer til at blive trukket på alle mulige stilarter. Jeg synes, det er helt vildt vigtigt at gøre lige, hvad man har lyst til. Samtidig så vil jeg stadig sige, at nummeret repræsenterer rigtig godt, hvad pladen står for. Den er eftertænksom i tekstuniverset. Jeg må væk herfra. Pladsen lukker, lyset slukker, stikker mig, knækker mig. Du var min dreng, jeg prøvede at ringe, du undgik mig. Det er ok nu. Jeg håber, du er ok nu. Yeah. Ja, der er jo sket en stor opblomstring af hele reggae-genren i Danmark de her par år. Ligger det godt til det danske, eller er det talentmassen, eller hvad? Der er bare kommet sådan en konsensus om, at nu vil vi også gerne i det miljø prøve at udforske det mere på dansk. Og det gør, at man kan sige nogle ting på en anden måde. Og min gode ven, Lasse, han sagde på et tidspunkt, at det var interessant med dansk reggae, fordi for ham at se, så var det sted nu, hvor man kunne sige noget politisk eller noget ideologisk, uden at det ligesom gik galt fra start på en eller anden måde. Der er lidt højere til loftet med de ting, som man gerne vil sige. Om jeg har røg på hjernen, og jeg ser dig ikke, men alt jeg vil sige har noget at gøre med dig, så jeg venter stadig på parkeringspladsen og håber på, at du kommer denne vej. Jeg venter. Vi glæder os til at se dig på Smukfest. Det var en fornøjelse at have dig her forbi. Jamen ved du hvad, tak fordi jeg måtte komme. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget også.